faktisk nået til det, der hedder paneldebat, som jo, hvor vores panel lige er to mennesker, som I lige har hilst på. Men det er i hvert fald her, at I får mulighed for at stille nogle spørgsmål til Claus og til Lars. Og I må gerne, der skulle gerne være en, der holder en mikrofon, eller har en mikrofon. Okay. I hvert fald så må I så bare gerne stille jer op og tale meget højt og sige, gerne præsentere og sige, hvor I kommer fra. Så jeg vil starte med at spørge, om der er nogen, der har nogle spørgsmål, der sidder inde derovre allerede. Er du klar, Lars? Klar. Tak for jeres meget interessante program, som hedder MAP, og der kommer fra Interactive Mind Center i Aarhus. Også i leg. Jeg synes, det er jo rigtig spændende at høre det her. Hørt fra den pædagogiske forskningsside til også. Og jeg tænker på, at her til det sidste foredrag ser, at I meget mere beskæftiget sig med hjerneforskning i dag, handler om, at hjernen forudsiger ting. Det er sådan lidt primært, at man forudsiger ting, og så bliver den overrasket, når den tager fejl. Og derfor er overraskelse ekstremt centralt, måske det mest centrale i dag i hjerneforskning i dag. Og når jeg sidder og kigger på dine kategorier, som handler om humor, kreativitet og leg, så tænker jeg på, om der ikke er en, om den her faktor ikke ligger under dem alle sammen som en slags Arkham Fraser, som vi kan barbere ned til, at leg er om overraskelse, eller det er om at blive en lille smule overrasket hele tiden. Det er noget, vi begynder at tænke meget over. Om leg kan være en adfærd, hvor børn selv finder ud af, hvor de bliver en lille smule overrasket. Det vil i hvert fald, tror jeg, forklare, hvorfor det rimer så meget på kreativitet, som du også er inde på. Fordi kreativitet er simpelthen definition af noget, der overrasker os. Det er noget nyt, vi kan se før. Og lige sådan en humor, som du også viser, handler jo også grundlæggende om, at vi får en, at der kommer en eller anden ind fra en kant, som vi stadig ikke har set for dem. Og så griner vi. Så det kan vi godt høre, at jeres kommentar. Ja, jeg vil jeg rigtig gerne svare på. Altså, det er jo helt rigtigt, det er... Altså det har jeg også bemærket, at hjerneforskningen er meget optaget af det her med, at hjernen hele tiden forsøger at forudsige, hvad der foregår. Og jeg, altså, for sådan en som mig er det interessant, fordi det er jo det, vi andre har vidst i hundredvis år. Altså vitterligt. Jamen en handling handler jo om at forberede sig på, hvad kunne der ske, og hvad sker nu. Heidegger skrev for 100 år siden, at vi laver et udkast i verden til, hvad der sker. Men det er jo rart at vide, at hjerneforskning er enig, altså understøtter det. og det hænger så lidt sammen med det andet, at det er jo fordi, vi er sådan nogle mennesker, der hele tiden prøver at forudsige, hvordan tingene er, og hele tiden går ud fra, at de er, som de er, indtil vi ser noget nyt. Altså, vi er vanedyr, vi tænker i rutiner, vi handler i rutiner, for at spare energi. Det er faktisk rigtig smart at gøre det på den måde, så vi ikke hele tiden skal være kreative hver gang, vi skal ned og have en kop kaffe. Og så er det helt rigtigt, så når noget pludselig går i stykker, det er ligesom den klassiske måde at sige det på, eller tingene er anderledes, så er det, at vi bliver overrasket, så er det, at der sker noget. Så i virkeligheden er det jo, altså, så overraskelse kan godt være et overbegreb for hver gang, vi oplever noget anderledes, hver gang vi skal lære noget nyt i virkeligheden, hver gang vi danner os. Så det er rigtig nok. Men jeg synes, at det er mere interessant at prøve at blive klar på, jamen, hvad er forskellen på forskellige typer overraskelse? Der er der, hvor der lyder et brag bag os, så bliver vi overrasket. Eller at trappen mangler et trin. Og så, hvad er det for en type overraskelse, der sker, når vi danner os? Altså, når vi faktisk har været åbne for at møde andre mennesker, som gør et indtryk på os, der gør, at vi selv forandrer os. Så det er ligesom en anden ting. Men jeg tror, du har ret, at selve overraskelsesmomentet vil være der, og at det også meget vel kan være et af de tydelige tegn på, at der sker noget i sammenhæng. Godt. Er der flere svar? Altså flere spørgsmål? Så tager vi dig. Jeg har måske en mikrofon. Ja, jeg skal godt tage det. Er du sikker? Ja. Okay. Så. Jamen, jeg hedder Martin,
og er leder af en daginstitution på Vesterbro, og har også selv arbejdet nogle år som dramapædagog, så derfor er alt det her med leg og kreativitet, synes jeg ligesom var noget af det, der var lidt interessant at høre lidt om. Og Lars, og det kan godt være, det er simpelthen fordi min fatteevne lige bliver det udfordret af den her store mængde af interessante slides, men der er som om, der er en del af kreativiteten, som altså, fordi jeg er stor fan af Malcolm Ross og også noget af det, som Klafki taler om i forhold til det her med at altså det her, hvor det typisk er, eller man bruger kunsten som, skal man sige, en indgangsvinkel til det med kreativitet og også i det lejende. Men et eller andet sted, så hviler den tankegang jo på, at for at være kreativ, så skal man også kunne noget om det, altså i det, man er kreativ indenfor, sådan lidt forenklet sagt. Og det kan godt være, det er, fordi jeg ikke sådan hørte nok efter, eller det var en pointe, der gik min næse forbi. Men det hører jeg da måske ikke tale så meget om, heller ikke i sådan dannelsesmæssigt perspektiv, at det at være kreativ, det fordrer også noget viden om noget. Og så er jeg med på, at hvis man, altså, man kan gå så langt som til at sige, at hvis man skal være kreativ inden for billedkunst, så skal man vide et eller andet om billedkunst, eller man skal have haft noget i hånden med en pensel, eller hvad ved jeg. Og det på en eller anden måde transcenderer, også i et dansesperspektiv, det at kunne tænke kreativt i andre sammenhænge. Hvordan tænker du, altså det er jo sådan en lidt anden indgangsvinkel i kreativitet, der er med på, at det er sådan, er i grænsen for, om vi taler om legen som begreb, eller legen som begreb i dansesperspektiv, men hvor tænker du, det ligesom står i forhold til det, du taler om med kreativitet som en væremåde i sådan et lidt mere bredpenslet perspektiv? Giver det mening, det jeg spørger om? Jamen, det er helt klart, det gør det jo. Altså, du kan ikke bare være kreativ. Altså, det er ikke nok bare at forholde dig åbent, så sker der typisk ikke rigtig meget. Du bliver nødt til at vide noget, og du bliver nødt til at have nogle evner. Og det er også det er derfor, jeg taler om, at dannelse er en dimension af uddannelse. Og det giver kun mening at danne sig, altså at forholde sig, hvis man har nogle evner at forholde sig med, og hvis man har en viden at gøre det på baggrund af. Så det er ikke bare sådan, at det ene ikke udelukker det andet. De forudsætter hinanden. Men det er meget vigtigt. Og det går også igen, altså al kreativitetsforskning er enig om, at hvis du skal være kreativ inden for et felt, så skal du have ekspertviden, du skal have gode kompetencer inden for det. Du behøver faktisk ikke at være den bedste, men du skal være på et relativt højt niveau. Det interessante er jo, hvad vil det sige så, når vi tænker på børn i dagtilbud? Fordi så handler det jo om, at børn skal i hvert fald have nogle evner, så de kan deltage i legen, ikke? Altså, de skal have så meget kropskontrol, at de kan svinge den der dakkert. og have viden også, ikke? Altså, hvis nogen taler, laver en leg inden for et univers, og barnet står udenfor dem, så er det faktisk et problem. Og som formiddagen også talte om, så kan det være rigtig vigtigt at introducere forskellige verdener til børnene, fordi så har de dem til som en ressource, som de kan bruge i deres leg. Så det er en rigtig vigtig ting også. Jamen, jeg kunne bare godt tænke mig at høre din holdning eller mening til, altså med de her styrkede læreplaner, og at vi skal have læring gennem leg, om denne her læring kan gå ind og ødelægge legen. Fordi nogle gange, jeg hedder Marie, og jeg er i en vuggestue, jeg er pædagog i en vuggestue, og nogle gange, så kan jeg høre mine kollegaer, altså, at det nærmest er sådan et manuskript, altså sådan, ja, hvad farve er osten? Midt i, at vi leger køkken og teselskab og sådan noget, og hvor man, ja, jeg har sådan en følelse af, ej, nu tager den der læring over, i stedet for bare at være i den der leg. Og selvfølgelig skal de have noget viden for at være kreativ og sådan noget, men skal den viden komme på et andet tidspunkt end, altså hvor meget skal man skelne mellem det her? Skal det være fuldstændig fri leg, hvor det bare er kreativitet, og vi lige slapper lidt af, og så får de viden på et andet tidspunkt? Eller kan denne her viden gå ind og ødelægge, at vi vil fylde på, og at forstår I, hvad jeg mener? Sådan. Men er det måske til dig, Claus? Eller? Jeg tror, det er aspekt 2. Jamen, altså, det får I finde ud af. Altså, det,
Altså, nu nævnte Lars jo, at han var glad for, at dannelse var blevet nævnt i den nye dagtilbudslov, og det kan jeg så også godt være, men jeg synes, at der foregår en lang opremsning i den der nye lov. Altså, og det giver jo så frit valg på alle hylder derude, altså på, om man vil vægte det ene lidt i forhold til det andet. Og sådan som jeg i hvert fald hører Lars, men det er jo sådan set også et spørgsmål til Lars, jeg synes, det er et godt spørgsmål i den forstand, fordi at altså fordi at på den ene side så når vi har talt om det, så taler vi jo i dag om det er jo det store, og at det er et dagtilbud af et læringsmiljø, ikke? Altså det er ligesom det tidligere talte vi om, at det var et legerum, altså det var det er børneperspektivets favoritbegreb, ikke? Lege rum, og nu har vi så læringsmiljø, og så bliver spørgsmålet, skal vi så have et dannelsesmiljø, altså i stedet for, altså i forlængelse af det, Lars siger, altså fordi jeg havde jo den der idé om, det jeg også skrevet om, det ved, at nu hedder det ikke leg og læring, nu hedder det legende læring. Og det betyder jo så, at legen jo stadig gerne må være sjov, men den må ikke være så sjov, så det bliver det rene pjat, om jeg så må sige, at der ikke er læring i det. Og det er jo, om jeg så må sige, den store kunst. Du ved, hvordan gør man det? Altså, kan man faktisk gå ind som pædagog, intervenere og lave vejledt leg? Vejledt leg, som der også, som det hed i gamle dage, om jeg så må sige, udvider legen. Gør den mere sofistikeret, altså, og ikke bare plat. Det er jo også det, Paul Harris er inde på, men ikke rigtig vil svare på, altså, om det er tilfældet, fordi det er jo det, man lægger op til, sådan, om jeg så må sige, også gør en til, jeg vil lige sige, ikke bare menneske, men måske en mere dannet måde at være menneske på, eller det, som du har undgået i dag, Lars, nemlig at tale om, gør barnet parat til skolen, som det jo typisk set er, når det handler om at have for lyst til at lære i en skole også, ikke? Så det er det, der er det store spørgsmål. Kan legende læring være der, hvor, om jeg så må sige, det store kompromis i dag, men også som en praktiseret form, hvor, at, om jeg så må sige, at pædagogerne lærer at blive professionelle legekammerater, der er i stand til, både i professionsdannelsessammenhængen og i menneskedannelsessammenhængen, at gøre en forskel. Det er for mig det store spørgsmål. Altså, jeg ved godt, at jeg kommer til at svare på de spørgsmål med et spørgsmål, men det må så være. Altså, jeg vil også bare sige, altså det, der er helt afgørende, det er, hvad er i fokus? Er det legen som middel til læring eller noget andet, eller er fokus, at barnet bare skal have lov at lege? Altså, at vi leger for at lege? Og det kan være, at vi voksne nogle gange er lidt dårligt til den skelnen, men børn plejer at være rigtig gode til at vide, hvornår vi prøver at liste noget matematik ind, ikke? Blandt andet. Så fokus er faktisk det vigtige. For mig at se, så handler det vigtigt sådan set om at kunne skelne mellem, hvornår det er det ene, og hvornår det er det andet. Fordi begge dele er sådan set fine og vigtige i sig selv. Det er rigtig effektivt at lave legende læring. Og det kan være glimrende, men måske det også er vigtigt, nogle gange at sige, at legen er mål i sig selv. Og når det så er sagt, så har det også sådan, det betyder ikke at være ensbetydende med, at pædagogen er væk, eller forældrene er væk. Man kan sagtens inspirere til en leg, der er mål i sig selv. Man kan åbne verdener for barnet, nye verdener, man kan åbne nye måder at forholde sig på og agere på i de verdener, som kan inspirere. Og så kan man lave den ping-pong, som også er typisk for al selskabelighed og al humor, altså at når den ene finder på noget, så tager man udgangspunkt i det og finder på noget selv. Men især det sidste kræver jo, at pædagogen er modig, altså at pædagogen tør at være åben over for det. Men det tror jeg simpelthen, der skal fokus på her fremadrettet. Og jeg mener, at de nye læreplaner, den nye dagtilbudslov, er perfekte rammer for det her. Men hvad der kommer til at ske, det er helt op til os. Vi er simpelthen nødt til at slutte nu. Jeg har set, at der er flere, der har markeret, men vi har stadig et program foran os, så vi er nødt til at lukke ned nu. Desværre, ellers må jeg jo gå op og stille dem nogle spørgsmål bagefter. Tak for god ro og orden.
Tak til Claus og Lars selvfølgelig.